Bogstavet X er blevet det helt store navn inden for netbook notebooks, og Sony har selvfølgelig også deres inden for en X-serie. De vil ikke ud ved nogen specifikationer på deres notebook, men vi kan jo tage et kig på den. Designet er den tynde slags, der ser jo rigtig, rigtig lækkert ud. Og materialet er sådan en art, at det faktisk ikke kan brække på trods af den her størrelse. Når man åbner den op, kommer man til at møde den her 11-tommer skærm og Sonys velkendte tastatur med afstand mellem tasterne. Det er utrolig lækkert, når man sådan skriver på den, og man har en god fornemmelse, hvor man rammer de rigtige taster. På tilslutningsfronten har den skal have, og heller ikke meget mere. Der er to USB-sticks, der er VGA til større skærm, og så er der internetstik. På fronten har der også mulighed for hukommelsescore, så man kan smide mere hukommelses i. Sony oplyser, at den her computer vil være ude på markedet inden jul. Det er vel at mærke ikke på det danske marked, men det gør også det samme, fordi de oplyser, at prisen vil blive omkring 2.000 euro.